Vi har kun lige et sidste spørgsmål, så vi går videre. Det er Allan Peter Olsen, der spørger. GA og andre spørger til den seneste foretagende budgetkontrol, der giver et øjebliksbillede af, om Naalakkersuisuts budget for 2014 holder, og om økonomien i selvstyret ligger i det lagte spor. Dette arbejde er foretaget, men ikke videre informeret. Og det vil han jo rigtig gerne have, at der sker noget her, og at det sker i så god tid som muligt inden valget. Og Nanna Nathanielsen, hvad er jeres holdning til det? Ja, det kan jo ikke nås i god tid inden valget. Det kan vi jo konstatere, for så havde vi jo nok haft brug for de tal for adskillige uger siden. Det her arbejde ligger jo et eller andet sted færdigt i selvstyret, og jeg synes, det er helt uanstændigt, at man ikke fremsender den information, både til Finansudvalget, men også til befolkningen. For når man står og lover ting og sager op i 1 milliard kroner størrelse, så er det for dårligt, at man ikke vil fortælle, hvordan ser status ud i dag. Og jeg er utrolig glad for, at Vito Rakic nu har taget stadiet, så han kan fortælle, hvordan ser det ud, hvor stort er underskuddet, og give os noget realisme her i slutspurten af valgkampen. Ja, Naalakkersuisut for Finans og Vitus Rakic, velkommen til. Det vil vi jo rigtig gerne have et svar på. Hvad er status på budgettet? Altså, vi lever jo under lovgivningen, og Naalakkersuisut arbejder i henhold til loven. Jeg kan berolige Inuit Ataqatigiit og GA, at landet ikke er på randen af økonomisk kollaps. Vi vil være meget mere rolige, hvis vi fik et tal. Jeg kan ikke fremtrylle nogle tal andet end at konstatere, at vores driftbevillinger og tilskudsbevillinger er under budgettet. Det vil sige, at vi har forbrugt mindre på de ting. Men i forhold til... Men det budgetterede overskud er blevet til et underskud. Men i forhold til lovbundne bevillinger følger vi budgettet. Men hvad er status? Men det eneste man skal bemærke, det er, at vi kommer til at få mindre indtægt end forventet. Og det er det, der kommer til at berøre... Men der er jo garanteret masser af spændende mellemregninger, men vi vil gerne høre, der var budgetteret overskud. Hvad bliver status? Landskassen. Hvad ender det med? Der er budgetteret et overskud. Nu er der rygter ude om, at der måske kan være flere 100 millioner i underskud. Det vil jeg først afsløre i de øjeblik, Inatsisartuts finans- og skatteudvalg er blevet orienteret. Men der er blevet et underskud. Grunden til, at der ikke er blevet holdt møde i Naalakkersuisut, er ikke noget, som berører mig eller mit departement, men har en helt anden årsag, at der har medført, at de møder, der skulle have været holdt i eftermiddags, er blevet flyttet til i morgen formiddag. Så det har ikke noget at gøre med, at der er valg om 4 dage, og I ikke vil ud med... Nej. Men der er underskud. Vi følger loven, men der er underskud. Som vi også skal, og det er jo under ansvar, at vi arbejder under, så jeg kan ikke men ja, nej, er der underskud på budgettet? Fremtrylle nogle ting, bare fordi at GA og Vitus Rakic, ja eller nej, er der underskud på budgettet? Altså, vi kommer til at få et underskud. Det har vi jo også vareskuddet i forbindelse med efterårssamlingens start, at vi vil få mindre skatteindtægt på grund af mindre forbrug af alkohol, tobak og skatter. Men derudover er der en lang række indtægter, som er blevet mindre end skyndet, deriblandt makreller. Men det vil jeg komme nærmere ind på, når det relevante selvfølgelig er der udvalg mange fornuftige grunde til det, men Nanna Nathanielsen. Jeg bliver bare nødt til at sige, at det klinger lidt hult, at man står og siger, at grunden til, at man ikke kan komme med den information, at man ikke har holdt et møde i Naalakkersuisut, det kan da formandsbesluttes. Og så kan det sendes med et tryk på en e-mail til Finansudvalget, og sekundet derefter kan det ryge til pressen. Der er ingen grund til at udskyde det. Vi tager lige Adasut med her også. Jakob Abelsen, har du en holdning til det? Vil du gerne se, hvad status er på budgettet? Jamen, jeg har heller ikke noget status i forhold til, hvor vi står hen nu. Men jeg tager tingene stille og rimelig afslappet. Jamen, selvfølgelig er jeg i allerhøjeste grad, men jeg er godt klar over, at der er nogle retningslinjer, der skal følges. At det først skal igennem Finansudvalget og Skatteudvalget og de her. Men jeg har en forhåbning om, at de her ting kan fremkomme inden valget, sådan som vælgerne allerede ved, hvordan... Så det er vigtigt, at det kommer inden valget? Ja, jeg synes, det er vigtigt, at det kommer inden valget. Demokraterne, hvad siger I? Hvad forventer I her? Ja, det er jo synd for vores befolkning, at de hele tiden skal leve under det her
hemmelighedsfuld naalakkersuisut, der har været. Ja, men der er ingen tiltro til Vitus Qujaukitsoq, og det er synd for befolkningen. De gang på gang skal have de her undskyldninger. Det er bekymrende for os borgere, at vi ikke engang ved, hvor mange penge det er. Så I vil også gerne have hurtig afklaring på det her? Bettina Larak? Det er klart, at vi ikke kan udtale os om noget, som vi ikke har fået at vide. Vi kender ikke overskuddet, vi kender ikke underskuddet, vi kender ikke budgetafvigelserne. Derfor kan vi ikke så godt. Selvfølgelig vil vi gerne have haft det, men det har vi ikke endnu. Nej, Vitus, hvornår får vi det? Jeg vil tro, at når den relevante udvalg er blevet orienteret, så vil jeg formentlig stå i morgen aften i aftenens tv og fortælle i detaljer på, hvor landets økonomi står. Men jeg kan berolige befolkningen, at det underskud skulle være betinget af overforbrug, har intet på sig. Det eneste, jeg kan delagtiggøre jer her til aften, er jo, at landets økonomi er så robust, at vi kan modstå et underskud, netop fordi, at vi har en god likviditet. Deriblandt har vi også skabt nogle nye indtægter fra makrellen, netop selvom at vi ikke har opnået en fuld gevinst for makrelkvoten, men vi har da fået en indtægt, der svarer til en skatteprocent. Og så det er noget, at der er til at glæde over. Svømmet ind, er der jo stadig underskud nu, ikke? Godt, så lige før vi slutter, er I beroliget i forhold til landskassens situation? Jamen, jeg er meget beroliget i forhold til landskassens situation. Det er jeg i hvert fald. Også set i forhold til, hvordan regnskabet egentlig så ud i udgangen af 2013. Det er et robust regnskab. Jeg tror, at de færreste overhovedet kender, hvordan regnskabet ser ud. Det er et robust regnskab, vi har. Så hvis vi skulle have... Bortset fra, at der nu måske er et rimeligt overskud, der er blevet til et rimeligt stort underskud. Jamen, jeg skal sætte ud fra, hvordan det måske er blevet underskud er måske en lille anelse større, end det, man har budgetteret med, så tager jeg det overhovedet ikke som noget. I er rolige, er det sut? Ja, vi er rolige. Demokraterne? Vi er stadig bekymrede. Også efter de udmeldinger, der er kommet. For man har altid været efter os i koalitionen, den tidligere koalition, mellem Inuit Ataqatigiit og demokraterne. Fordi vi præsterede at holde budgetterne. Vi svang ikke op og ned som en elevator, som åbenbart også er på vej nu til igen. Og vi er bekymrede, og vi glæder os til i morgen aften, eller forhåbentlig i morgen eftermiddag, hvor vi får meget, lidt mere sikkerhed om sagen. Så værsgo. Den får I lov til lige at svare på. Altså, vi overtog en landskasse, hvor vores forgængere bestående af Inuit Ataqatigiit og demokraterne et underskud på 100 millioner. Vi fik vendt et underskud, de forventede underskud på 100 millioner til et overskud til 77 millioner. Så man skal ikke komme og fortælle, at vi ikke har styr på økonomien. Selvom vi kommer til at præstere et underskud, så vil landets økonomi være så robust, at vi kan modstå et underskud. Godt. Ja. I 2009, da vi overtog styringen, så fik vi jo en regning med på hvad var det? 500 millioner kroner. Så jeg synes, man skal måske lige feje for egen dør, inden man sender regningen videre. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at sige, nej, jeg er ikke tryg ved det her. Og jeg synes, det er enormt vigtigt, at vi får de her tal på bordet. Jeg synes befolkningen fortjener at få de her tal på bordet. Det kan kun gå for langsomt. Ja, selvfølgelig skal loven overholdes. Det er en selvfølgelighed i min verden. Jeg synes, det er enormt vigtigt, at vi får de her tal på bordet inden valget, fordi vi er nødt til at vide, hvor dyb er den her krise. Det har befolkningen ret til at vide. Og vi stopper der, og så håber vi, at der er tal i morgen. Men det bliver, hvad vi når i aften. Se med i morgen, når vi endnu en gang sender ekspertpanel, der kigger på valget indtil nu. På gensyn.